Goddag og velkommen til Nicoline Spørgehjørne. Ja, det er godt, folkens! I dag har vi valgt at lave en speciel udgave, da vi har fået en masse spørgsmål fra jer seere derude. Og alle går på, hvad er psykiske sygdomme, og derfor har vi taget ud for at undersøge, hvilke hjælpemidler der er imod det, og hvilke der virker bedst. Og her kommer der nogle videoer fra i dag, hvor vi har været ude hos en clairvoyant, der hedder Gitte. Her kommer de. Hvordan behandler du dem som den psykiske sygdomme? Ligesom alle andre. Ja. Altså, Er det så med kroppen, som du behandler med kroppen, eller hvor man snakker med dem? Eller? Børn med og voksne med autisme, der er det sådan, det indhold, eller nogen de taler overhovedet ikke, heller ikke når de kommer. Tiden er bestemt, de kommer, de lægger sig op her, og så er, altså så ved jeg jo, og det skal jeg jo respektere, så er vi inde i den her verden. Og den skal de have lov af, fordi det er der, de har det bedst. Så gå ind og begynde at sige, at du skal sørge for at få dit rodchakra her, og sørge nu for at vække ben på jorden, og alle sådan nogle små tricks, som vi jo har lært igennem alle de år, jeg nu har arbejdet med det. Så det er altså rigtig uhyggeligt, hvad den deroppe, den kan sætte i gang. Ja. Men det bliver ritualer. Ja. Altså for at jeg kan gå ind i et rum, så skal jeg ud og vaske hænder 4 gange. Ja. Og jeg har en, hvor at hver gang hun kommer, fordi jeg en gang, vi har sådan en dør med sæbe, og en af gangene hun kom, der var der, kan hun gå tør for strøm. Altså der skal batteri i. Ja. Og da hun lukker døren op, så siger jeg så til hende, noget galt. For den vask. Jeg siger, det er jo, altså hun har et topjob. Altså der er ikke andet, men det der med at få vasket dine tænder, det er så vigtigt, når hun skal starte op på noget nyt. Og så gik jeg ud, og så siger jeg sådan, er det dem? Så sætter vi batteri i, og så faldt hun fuldstændig til ro, så kunne hun gå ud og få hendes ritualer. Og det kan jeg bedre lige at kalde det, end tvangstanker. Men der er også en forskel her, når at efter hvad det er, man kommer med. Nogle de har brug for at snakke hele tiden, mens de ligger her. Og nogle har bare brug for at sove. Der er mange. Og når man kommer anden gang, så ved man, hvad der skal foregå. Og hjælper hinanden med at få trukket det, fordi det giver ro. Og der mere skal det ikke til. Og jeg tror, at vi ser rigtig mange psykiske sygdomme, eller psykiske diagnoser, der starter på grund af, at man skal være på hele tiden. Det er en afhængighed. Det er altså ligesom narkomaner, de har brug for et fix, så har man brug for et fix derinde. Altså ved at lige se, det går ikke så godt for ham, altså, ikke? Altså, så man lever med, og når man siger, at jeg har 200 venner, hvor mange kommer, hvis du skal have malet din væg? Altså. Som Gitte også var inde på i vores optagelse, så er den her fætter altså ikke lige altid sjov at ballade. Den kan faktisk bringe en masse grumme psykiske sygdomme frem. Fordi at når du bruger Facebook og Instagram, tænker du måske ikke over, at du faktisk får stress over, at du hele tiden skal være på, og du hele tiden kan svare folk og sådan noget. Men altså, det er ikke altid sundt for din hjerne at tro, at du skal være bedre eller lige så god som alle de andre, for det er ikke sikkert, at de har det bedre end dig. Og vi har været så heldige at tale med en ung pige, der hedder Henriette, som har lidt af en masse psykiske sygdomme, for at vi ligesom kan sætte os ind i, hvordan det er at have sådan noget, for det er jo ikke altid lige til at forstå, når man ikke har prøvet det selv. Så her kommer der nogle videoer omkring. Nu har jeg jo en del psykisk sygdomme faktisk. Så altså, jeg har ADHD, det kender jeg godt. Og så har jeg borderline, vi sidder ved der. Og så har jeg posttraumatisk stress. Og så har jeg angst og kronisk depression og tenderende spiseforstyrrelser. Sådan, jeg blev glemt at selv have en mening, og jeg blev ikke sådan, altså der var meget vold i hjemmet, og det var sådan nogle ting, så jeg kom ikke rigtig nogensinde til at vokse op ordentligt. Jeg tror også, det gjorde rigtig meget. Sådan, det er vildt svært klar, fordi at svær depression, det er sådan virkelig alt sådan overskyggende. Det er sådan noget med, at du vågner egentlig op, og du bare har lyst til at dø.
Og det er sådan, og det lyder virkelig voldsomt, men du har bare ikke lyst til at være der, og du har sådan en følelse i maven af, at du er nærmest sådan indre smerter, og du har følelsen af, at nogen sidder og gør dig ondt indvendigt. Fordi jeg har ikke følelsen af, at jeg er besat, eller jeg har ikke følelsen af, at der er flere mennesker inde i mig, eller et eller andet overtro for overhovedet. Altså, jeg har nogle traumer, hvor jeg tror i hele tiden, hvis der er en anden, så er det bare egentlig bare mig selv, der er meget yngre. At der var noget galt med mig. Jeg ville gerne være perfekt. Jeg ville gerne være pæn og flot og alle de ting. Og jeg havde følelsen af, at hvis jeg nu bliver perfekt udenpå, så får folk jo ikke se, at der er noget galt med mig indvendigt. Så kan jeg jo bare stå der lige en dansbillede, ikke?